Hvis Facebook gør det her, så vil det være sindssygt ulovligt. Din telefon, den har en mikrofon, så den ligger faktisk og er tændt, og den ligger og lytter med. Har du hørt, at sociale medier de aflytter din telefon, selvom den bare ligger i din lomme? Det er der altså en del af jer, som er bange for, og det kan jeg virkelig godt forstå. For nogle gange så har jeg oplevet at få reklamer for sneakers, når jeg lige har talt med mine venner om det. Og jeg har prøvet at google mig frem til, om det her virkelig kan være rigtigt. Og jeg kan virkelig ikke finde et ordentligt svar. Derfor så har jeg tænkt mig at undersøge det her én gang for alle. I kælderen på Katrinebjergskolen i Aarhus har jeg opsat to telefoner. Den ene telefon, den udsætter vi ikke for noget lyd overhovedet. Den anden telefon kommer vi til at udsætte for nogle helt særlige ord og sætninger. På den måde kan vi finde ud af, om vi får reklamer ud fra, hvad telefonen hører. For hvis vi gør det, må det jo betyde, at de sociale medier aflytter telefonen. Godmorgen, 7. B! Godmorgen. I min hånd, der har jeg en masse ord. Det ord, som står på sedlen, der skal I lave en masse sætninger ud af det ord. Og de skal altså afspilles fra den her telefon her. Den anden telefon, den bliver ikke udsat for noget som helst. Hundemad. Jonas elsker at spise hundemad. Hundemad i Netto. Manola mangler hundemad. Hey Kao, har du noget hundemad? Min ben er mega tørre. Du spiser for meget kattemad. What? Nej, hundemad. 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 Jonas elsker at spise hundemad. Min hunds hundemad er kun for hundehunde. Vil telefonen have flere reklamer med hundemad? Eller vil den bare have helt almindelige reklamer? Det må vi finde ud af om en uge. Der er i hvert fald ikke nogen, der får fat i de her. Hvis I kan bevise, at bare Facebook, eller Instagram, eller Snapchat, eller nogle af de andre apps, vi har på vores telefoner, aflytter det, vi siger, så vil det være en kæmpe nyhed. Altså, vi taler en verdensnyhed. Vi har faktisk eksempler fra den virkelige verden. Det var så godt nok et fjernsyn fra Samsung, hvor at nogle voksne mennesker fandt ud af, at det her fjernsyn, det rent faktisk optog dem, når det var slukket, og sendte data tilbage til Samsung. Så jeg ved, det kan lade sig gøre. Telefonerne, der er i kælderen, de indeholder præcis de samme apps. Jeg har lavet to profiler på Snapchat, Instagram og Facebook med forskellige profilnavne, men ellers de samme oplysninger. Derfor burde de opfange de samme reklamer. Hundemad, hundemad, hundemad. Jonas elsker at spise hundemad. Det, der taler for, at det her godt kan lykkes for jer, det er, at det faktisk er muligt. Sådan rent teknisk, så kan computere godt forstå, når vi taler. De kan godt forstå, hvad det er for ord, vi siger. Så teknologisk, jo, så kunne det godt lade sig gøre. Det er en uge siden, jeg har været på Katrinebjergskolen. Og lige nu, der er altså vanvittigt spændt på at se, om der er sket et eller andet med de her telefoner, der har ligget i kælderen. Hvor mange af jer tror så, at der er sket noget med de her telefoner, vi har lavet et lille eksperiment med nede i kælderen? Okay, altså 7. B, de var ret skeptiske. Men jeg er så stadigvæk ret sikker på, at de her telefoner, de lytter med på, hvad det er, vi går og siger. Men er I egentlig klar på at finde ud af, om I kan stole på jeres telefoner, eller om de lytter på alt, hvad I går og siger? Hvis Facebook eller nogen andre for den sags skyld, som har nogle apps på vores telefoner, gør det her, så vil det være sindssygt ulovligt. Om sociale medier rent faktisk gør det her, og om de bruger det, det er rigtig svært for mig at sige. Jeg tror ikke, de gør det åbenlyst, for det vil betyde, at vi mister tilliden til dem. Men om de gør det i det skjulte, det er svært at sige. Her sidder jeg med de to telefoner, og jeg er altså scrollet igennem dem som en sindssyg. Og der dukker faktisk hundebilleder op. Men betyder det egentlig så, at jeg er blevet aflyttet? Nej, for selvom der er hundebilleder på den telefon, som har hørt på hundemad i en hel uge, så er der altså lige så mange hundebilleder på den, som intet har hørt. Okay, så telefonerne, de aflytter os altså ikke. Men altså, hvordan kan det så være, at vi får reklamer for de ting, som de tror, vi gerne vil købe? Lad os lige få styr på det. Hvis du for eksempel søger på nettet efter nye sneakers eller høretelefoner, så vil du sikkert opdage, at du kort efter får reklamer for lige præcis det. Det er det, der hedder målrettede reklamer. Alt, hvad du laver på applikationer som Instagram, Facebook og alt det her, optager stort set, hvad du kan lide, hvad du synes, der er sjovt. Kigger på dine billeder, og de ved jo godt, at hvis de kan lave reklamer, som er målrettet dig, så er succesen meget større, i hvert fald når det kommer til, at du skal ud og købe. Så al den adfærd, den registrerer Facebook, og den adfærd bruger Facebook til at målrette dig reklamer, som Facebook tænker, du har googlet på hundefoder, og derfor skal du også se en reklame på hundefoder. Okay, det lyder altså ret vildt, men det er totalt lovligt. Og meget af det, det skyldes faktisk sådan nogle her cookies. Ja, altså måske ikke sådan nogle her cookies her. Nej, det er internet cookies, vi snakker om. Og det er små stykker information om dig, som dine devices, altså din computer, tablet eller mobil, gemmer på, når du surfer rundt på nettet.
Hvis du for eksempel googler flyrejse til Paris, så ved din computer, at du måske også gerne vil have et fedt tilbud på et hotelværelse. Når du så går på Instagram og scroller, så ser du pludselig en reklame for et hotelværelse i Paris. Ja, så er det faktisk fordi, at du sagde ja til cookies på den hjemmeside, hvor du kiggede efter flyrejser. Okay, de her cookies her, de er på en eller anden måde ret smarte, for de giver dig faktisk reklamer for noget, som du rent faktisk interesserer dig for. Men der er også mange, der er sure på dem, fordi de mener, at de lokker os til at købe. Og så er der også nogen, der beskylder dem for eksempelvis at hæve og sænke priserne. Alt efter, hvor meget vi googler det, og på den måde viser interesse for det. Det er helt op til dig, om du synes, de her målrettede reklamer de er fede eller ej. For du kan faktisk bare gå ind og slå dem fra, hvis du ikke vil have dem. Det er lidt forskelligt, hvordan man gør det på Android og iPhone. Men på de to telefoner her, så skal du for eksempel gå ind i indstillinger og finde enten anonymitet eller personlig info og privatliv. Herinde kan man så slå annoncer eller reklamesporing fra. Nemt! Betyder det så, at jeg er helt fri fra reklamer? Nej, det gør det ikke. Men så slipper du i hvert fald for de målrettede reklamer. Men altså, du får stadigvæk helt almindelige reklamer for Instagram og Facebook. De skal jo tjene penge på et eller andet.